Du, Øjvind, Ja. jeg har lige et spørgsmål fra min klasse. Jeg skal følge dem rundt på idrætsdagen. Og de spørger om, hvordan de vinder. De vil så gerne vinde idrætsdagen. Hvad skal de gøre? De skal først og fremmest have lavet nogle gode aftaler om udklædning og om slagsang og et eller andet, måske noget optræden, dans eller sådan noget, sådan at de er klar på det på idrætsdagen og være tidligt klar om morgenen, så de kan være der kl. 8. Ja, det er nok det vigtigste. Så simpelthen være klar med udklædning og give den noget gas. Ja. Godt humør. Men hvad så? Hvordan vinder de ude på posterne? De vil jo så gerne vinde. Jamen det er ved at selvfølgelig præstere godt i de konkurrencer, de vil møde. De vil møde meget forskellige konkurrencer. Så de præsterer og gør sig ekstremt umage for at vinde. Det er den ene ting. Den anden ting er, at de viser god gejst, fair play, står sammen som klasse og virkelig lever sig ind i emnet på de enkelte poster. Det er de to måder. Så der er to karakterer, men hvordan Ja. pokker holder man styr på dem? Det gør lærerne. De har et skema med rundt, og så sørger de for at notere karakteren. For eksempel ude på post 1, så har første A måske fået, lad os sige, 7 for præstationen, ikke? Og så har de fået 10 for gejsten. Det giver så 17. Og det skriver læreren ind i det skema der, og så går de videre til næste post. Og så har de det med ned i hallen hal 2, hvor der bliver talt sammen, og dem, der har den højeste score, de vinder. Så det gælder altså om at være veludklædt og møde med gejst og humør og fair play. Ja. Og så simpelthen skrabe så mange point sammen som overhovedet muligt. Simpelthen. Både for det faglige og det sociale. Ja. Hvor det giver jeg videre til dem. Tak skal du have. Velkommen.